Kunne du tænke dig... Kunne du tænke dig en flødebolle? Det er de gode nede fra Summerbird. Jeg tror ikke, du hørte, hvad jeg sagde. Jeg hørte godt, du sagde, du skal ikke sige, det er Summerbird. Nej! Det er ikke noget, der hedder! Sommerfugl på engelsk bliver sgu aldrig til Summerbird, din idiot. Er det de julekalender, det her, eller hvad? Butterfly! Smør, der flyver! Du kan huske det på, hvis du siger Summerbird en gang til, så tør en pakke frossen lurepakke i skallen på dig. Er du med? Summerbird. Jeg tror ikke, du har hørt om Summerbird-effekten, har du det? Den dikterer, hvis du siger Summerbird på den anden side af planeten, så malker jeg din mor, okay? Jeg smider dig ind bag min bil, så kører vi hjem til dine forældre, og så binder jeg dig til en stol i køkkenet og tvinger dig til at kigge på, mens jeg bare tømmer din mor ned i den største spand, dine forældre har. Kæmpe guldspand. Hiver hende bare i hendes lange, trætte sokker. Og det er ikke et overgreb. Hun kan godt lide det. Hun elsker det. Men jeg vrider bare fløde ud af de der lange kander, indtil der ikke er en dråbe tilbage. Og så ryger den ind i fryseren, indtil vi har sådan en stor spandformet klump flødeagtig slåsejs. Og så tvinger jeg dig til at åbne en butik, der hedder Mothmejeri. Skal du sælge hele den spand? Kan eventuelt ligge lige ved sådan et samarbejde. Kan jeg lave en collab, jo? Har jeg smagt de nye flødeboller fra samarbejde? Det er med økologisk fløde ned fra Mors Mejeri. Nej, tak. Det skal jeg ikke.